Goddag alle sammen, og velkommen til den her Minecraft-video. Jeg har tænkt mig at starte en lille Let's Play her på Minelife, tror jeg det er. Jo. Og vi skal bare i gang, så ja, jeg skal spille Skyblock. Så skal vi ikke bare se at komme i gang? Ja, men det her, det er jo så mig og en, der hedder Emils, fuck, jeg er helt ude at skide nu, mand. YouTube-kanal. Ja. Jeg skal altså lige gøre noget. Så vi har tænkt os at lave jeg er da helt udskyde, men jeg kan bare slet ikke huske, hvad tingene hedder. Men ja, jeg havde lige tænkt mig at lave en lille Let's Play på Skyblock, som jeg har fortalt. Og ja, men så vil jeg fortælle her på denne YouTube-kanal, der har vi tænkt os at lave noget, hvor vi laver noget mad. Nogle blogs, hvis vi tager nogle steder hen. Og spille noget fodbold vil vi også lave her på kanalen. Og så vil der også være noget gaming, som nu. Så, men I må, hvis der er for eksempel nogle spil, I gerne vil have, vi skal spille, mig og Emil, så må I skrive ned i kommentaren. Og så skal vi nok prøve at se, om vi kan spille de spil, I godt vil have, vi skal spille. Så, men ja, som så lige pt, så bliver det lige det her Skyblock, vi skal lave. Jeg gider ikke have den der ko. Hej. Hej. Nu. Hvis I godt vil spille med os, så må I være velkommen til at skrive i kommentaren. Eller i chatten. Så vi kan få noget hygge ud af det. Så, men jeg håber, I tager godt imod os, fordi at vi har tænkt os, vi har haft en kanal før, hvor vi spillede, men nu er vi så stoppet, og nu har vi så tænkt os, nu vil vi sgu gerne, så nu er vi gået i gang på YouTube igen, så fortsætter vi så, om vi så får subs eller ej, fordi vi synes det er hyggeligt at bare sidde og streame. Der kommer på nogle tidspunkter, hvor der ikke kommer, hvor der ikke kommer nogen videoer ud, fordi det er nok mest mig, der kommer til at lave videoer, fordi min computer bedst skal trække det af mig og Emil. Så ja. Hej. Men nå ja, så jeg i stedet for, jeg ved godt, der er opdatering, den der 1,10 der. Men ja, den gider jeg sgu ikke rigtig at spille. Der kommer også nogle ting, hvor vi viser, hvordan for eksempel I downloader hack til Minecraft eller sådan noget, fordi jeg har nemlig hack nu til Minecraft, men jeg har så ikke lige slået det til. Fordi at det tænker jeg, det skal vi lige ikke spille, det skal vi sgu ikke spille med her i Let's Play. Så ja. Men like og subscribe, hvis I godt vil se mere. Så ja. Der kommer muligvis også nogle, hvad kan man kalde det, sjove film ting. Hov. Hold nu kæft, hvor er det sygt noget, mand. Hov. Så fik vi lige alle tingene. Hvor er jeg heldig, mand. Det var fandme tæt på, at jeg har været død der. Tingling. Hvad var det, jeg fjernede? Hey. Så ja. Det skal nok blive sjovt. Eller vi skal nok få noget sjovt ud af det, tror jeg.
Eller det håber jeg da, vi får det sjovt. Jeg tænker, vi er på grundlaget nu, så vi bygger bare ud herfra. Det er så irriterende, de der huller der. Så nogle steder er der ting, og så er der nogle steder, så er der ikke. Men ja, jeg hedder Smark. Det ved I nok godt. Og ja, det er nok mest mig, der kommer til at stå for game. Og sådan noget. Men der kommer, når mig og Emilie så er sammen, så kommer der nok nogle gaming-videoer. Tror jeg. Fordi det er ikke så meget Emil, han er ikke så god til det der med at lave videoer, det er mest mig. Jeg ved mest om det. Eller jo, han er vel god nok til det. Men jeg ved mest om det. I hvert fald til, når det er spilvideoer. Så. Men de her Let's Play videoer her, de kommer sådan cirka til at være 10 minutter lange, hvis ikke mindre. Det ved jeg ikke endnu, hvor lange de bliver. Så ja, så langt så godt. Men jeg tænker, at det her det var første video for den her gang. Og så må I have det godt, og tak fordi I så med. Husk like og subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Så ja, hej hej.